Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Dus kwam als Polsman, dus kwam als Dan Edder. What is up, all you sexy motherfuckers? Live lige... Det er vi overhovedet ikke live. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Vi er ikke live. Det her, det er for OK Tanken ved Almin Viv Dagligbrus. Et af vores absolut definitive yndlingssteder at mødes med vores fucking crew, fordi vi elsker brusen. Og på den her måde, så støtter vi lokal, fordi vi tanker lokal. Vi skal afsted, og dermed velkommen til vloggen for Striben Falster sæsonafslutning. Sig et eller andet for helvede. Moin. Lige præcis. Og der er vi på vej over nu, det her, det bliver en lang rejse. Den starter lige her ved Almin Viv, og så kører vi over til Batmo, fordi at der er der sådan en lille hygge, et eller andet soiree i hans camp. And the bitch is back! Og så fortsætter vi til Striben Falsters officielle sæsonafslutning. Fucking lang, men de har inviteret os i lang tid. Og nu er vi nødt til, nu skal og må, og nu møder vi op. Striben Falster, nu møder vi op. Sorry, det har taget så lang tid, men vi fucking glæder os til at have en fed dag sammen med jer. Så til alle jer, der ser den her vlog, lean the fuck back! And let's fucking do this! Over i baggrunden nu, der ser I Dodge Ram'en i dens naturlige habitat, tankstationen. Prøv lige at få dig en klapper, flotte. Det gør det altid. Jamen det er ingen løgn, du har fandme altid magepakke med. Jeg spiser meget rugbrød, det er billigere. Der er ikke noget menneske, jeg elsker mere end fucking Flemming, det mener jeg egentlig. Rugbrød med løv, så er det lækker hver gang. Det er ingen løgn. Det er breakfast of champions. Det er godt i maven. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Got me in my field, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling for you. Up on my timeline, change your colors on me like you're tie-dye. Got me falling for you while you took a skydive. See you in another dimension. Can't sleep on my night's rest. Baby girl, you were my best friend. Best friend. Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Could you show me down and there's no witness. Got me in my field, she would never listen. All the alcohol is in my liver. I guess I lost and you're the winner. Missing your touch, you were a good kisser. I was born a saint, but now I'm a sinner. Falling for you. Vi er ankommet til The Garage of Batmo 365. Og det der kommer til at ske nu, det er at vi faktisk efterlader al vores kameraudstyr herude, fordi at Batmo 365 kanalen, de vlogger fra det her værkstedshygge der er herinde. Så hvis man gerne vil se selve værkstedshyggen her, så hopper man over på Batmo 365. Jeg ved ikke om deres vlogger ude nu på det her givende tidspunkt. Okay, han havde baksanser i den RAM der. Det var lige før jeg blev lidt utilpas der. Så hopper man over på Batmo 365 kanalen og kan se vloggen inden for værkstedshygge her. Og så, ja, inden I blinker om øjnene, så er vi tilbage igen på vejen og på vej til Golf & Fun i Marieløst, hvor det er sådan, at der er Striben Falster sæsonafslutning 22 og motherfucking 20. Vi ses lige om lidt. For jer er der nu gået noget, der minder om 4,5 sekunder. For os andre er der gået et par timer, hvor vi har sat og hygget. Og
Som sagt, skal I se lidt mere til det, så smutter I ind på Batmo 365, hvis I ikke allerede har gjort det, og ser, hvor vi lige sidder og værkstedet hygger lidt. Jeg kan lige vise jer nu den konvoj, vi ruller herfra. Det er Rambo, a.k.a. Dennis, ruller op i den her. Så er det Maja Langspøt, a.k.a. Mr. Police Officer. Peter Agnete ruller der. My Fat Little Pony, a.k.a. Mads Guldbæk. Lange! Formentlig ikke. Drag On Racing er her, og som altid, så er det jo i fucking stor stil, man ikke er i tvivl om. Lillemor også med. Så holder Flemming her. Ventobanditen elsker stadig den der. Amen. Ja, jeg vidste, det ville ske, det der. Så der får man lige en gang et JDM mod American Muscle. For helvede. Forskellen er det der, det koster betydeligt mere i brændstof. Trine er her. Lange, han var lige ved at glemme sin nummerplade, fordi han er en hat. Jeg holder El Capitani, El Jatta, ja, El Jatta, Jatta! Som faktisk er, ser faktisk OK hård med det sorte black on black. Det synes du da. Det eneste med en eller anden, de mangler, det er noget Chrome Delete, men jeg føler, at det kommer. Det kommer med Matwork. Ja, lige præcis. Åh, ja. Ja, ja. Den er altså fucking hård. Der kan man sige meget, men de her nyere Master Designs er altså off the fucking chain. Og når man så tør at foliere den sådan der, så er det altså hård. I like this a lot. Next stop bliver Striben Falster sæsonafslutning 2022. Lad os se, hvad de kan og hvad de disker op med. Jeg har aldrig været der før, så jeg glæder mig helt vildt. Og buller også helt op at køre. Vi skal flytte Flemming, fordi potentielt ender Flemming med at få det her skur til at styrte ned over vores biler. Med det og med en stand, der nu er over på spil, så velkommen til Striben Falster sæsonafslutning 2022. Tak til Batmo, som lige sendte den her direkte over til os. Det har det været med mig spændt på, fordi at det her det er ikke et sted, vi bare lige kommer. Der er faktisk alt langt hertil. Så vi er spændt på at møde nogle motherfuckers og sige hej til nogle motherfuckers og se om nogen, de skal have noget Shop Loud & Proud merch og sådan lidt af hvert. Det bliver spændende det hele. Og så skal vi også se, om Flemming han præsterer for det her skur her til at falde ned og mørene på os. Hvor tit kommer du til Falster? Det er ikke så tit. Det her... Det er faktisk ikke så tit. Det gik op for mig, at det er en lille bitte smule køligt om øren. Så nu er der eddermame... Ja, okay, ikke... Det var så det, jeg tænkte lige skulle få op og taget foran. Så nu er der eddermame kommet YSMF på, og det er den model, vi lige har fået hjem, som er... Yellow Gold on Black 3D puff broderet. Og det tog Og det tog Teddy lige nøjagtigt 4,5 sekunder sige, jeg må også have sådan en. Okay. Ja, og det har jeg nu. Nu har vi fået det her op at stå. Nu skal vi ud og hilse på folk, tror jeg. Ja, det tror jeg. Det tror jeg vi skal. Skal vi da.
til at tage temperaturen på det træf her en lille bitte smule for første gang nu. Og så kommer vi igen. Hej hej. Hvem fanden er det nu lige de pikkoder her? Nå ja. Ja. Kræftet med Louis, er vi på blokken. Hej mor. Ja, det er om at lige at få givet det shout-out nu, ikke, mens man kan. Snap Nation, han er den eneste, der virker for tiden. Ind og følg. Hvad er det her for en fedt bonus, du har? Lad os trække de der spændte, tror jeg, og komme og spille smart. Det er hver gang, jeg bevæger mig bare lidt østpå, så sker det her. Ud og køb en BMW. Læg sidelands. Fuck folkeskolen. BMW Boost Junkie, hørte det her først. Ja, jeg vil godt sige, det der er lidt nede på Lauten Clouds kanal lige i dag, det er, der kører copyright-musik lige derovre. Så lige om lidt går vi lige over og smadrer dem, og jeg har med på dørmanden med. Han kan altså noget. Det her er fuldstændig standard, når vi har Flemming med. Det er, vi er nødt til at snakke så fucking højt og kontinuerligt. For holder vi en pause på mere end halvanden sekund, så bliver hele videoen banet, fordi Flemming han fucking gør det lort der. Damn Nation, han er her! Vi skal over se de BMW'er der, det er helt sikkert. Der har vi Claus. Stor farlig 30'er. Knapper i rattet. Elruder. Der er ikke så meget at sige. Han har tænkt sig at fortælle så bare ubrugeligt lort, jeg kan slet ikke komme over det. Og respekt for mountet af... Det er sjovt, fordi jeg så det på... Var det Instagram? Var det Instagram, jeg så, at de har mountet de trikes der? Ja. Fucking genial. Hvad kører du i? Jeg har sgu den grønne med i dag. Også med trike. Hvad motor ligger der i, sådan noget svinder? Det må man ikke sige højt, for den er indregistreret som en 18'er, så det er selvfølgelig en 18'er. Ja, det er klart. Og så når du starter den op, så lyder den bare af 6 patter garanteret. Hvordan fanden kan den her overhovedet køre nogle steder, mand? Det kan den så tydeligvis heller ikke, nej. Fin afbalanceringsdetalje. Det er fedt klistermærk, det er over, det skal I lige lade. Trusted, I done it on Xbox. Okay, det er fucking fedt. De her boys er definitivt de eneste, der kan få mig til at føle mig fucking gammel. Altså, det er meget sjovt, der holder sådan 3, 4, 5. Men hvis du lige gider vente om, så holder faktisk en rigtig bil. Svend Stål. Det er gravet op af de svenske miner. Volvonium. Thors Hammer har lavet det samme, siger det bare. Undskyld, kan du lige fortælle os lidt om Volvoen? Nej. Nej, motor. Når jeg ser sådan en eftermonteret til Hansen Turbo ting der, så tror jeg 100% på, at der er... Hvis vi nu åbner den der, tror jeg så lige mit motor med hjemme. Nej, nå, men det er faktisk meget fedt indrettet det her. Det er sådan lidt som om diverse societies holder forskellige steder her og sådan lidt hænger ud. Det kan jeg sgu godt lide. Havde du en hund engang? Han er derovre. Åh, motor. Modtaget. Kan jeg lige spørge dig, er det til privat brug, eller er det sådan en hobby-ting, eller et eller andet? Det er pisse nederen, nogen bare kommer og stikker kameraet op. Jeg ved godt, det bliver også, nogle gange bliver jeg selv sådan lidt, ej nej, den er tændt, så skal jeg lige overvinde det. Er det, skyder du billeder til privat brug, eller? Det er hobby. Det var sådan en hobby-ting. Ja, cool. Til ens Instagram. Til ens Instagram? Fucking cool, mand. Jamen, jeg synes bare, jeg elsker bare at se dedikerede mennesker arbejde, så det var faktisk bare mere for lige at sige. Må jeg lige se billedet også, for det er godt, man. Der er kraften med spær på den der. Ja. Nu trækker du to lakridser lige i deres kraften. Nu skiftet til DSLR, fordi det begynder at blive mørkt, og når det begynder at blive mørkt, så dur GoPro af pis. Der er ret god kraft til det her trappe her. Det er godt, vi kom. Ja, det er faktisk... Jeg er meget glad for, at vi har kørt der til. Og jo, I kan ikke stå her og snakke med Flemming, fordi at Flemming spiller copyright musik. Så jeg går lige videre herover. Hej venner! Hello! How's it going? Jeg kommer lige stille og roligt over, bare lige med cam på og siger, what is up? Ja, det er ondt. Okay. Det er fedt, Stine. Ja, det er ondt. Hvem fuck ejer den bil der? Homie, jeg kommer helt sikkert herover. Forklar mig, som om jeg var 4 år gammel med den fucking sporhylde der. Okay, så det er, når den går i stå, så skal man skubbe den i gang? Åh, jeg elsker det. Jeg elsker forklaringen, det er for, at flere homies skal hjælpe med at skubbe den, når den går i stå. Jeg gætter på, hvad skal man over 82, for den rigtig begynder at presse røven i gulvet? Jeg kan faktisk godt mærke. Mener du det? Ja, så min topfart før på motorvejen, det var sådan 230. Ja. Nu er den 214. Det er det højeste, jeg kommer på. Så godt noget. Må jeg give dig kæmpe kudos for, at du siger 214. Det er sådan meget præcist. Ja, det var, jeg kan ikke ramme højere. Jeg kan ikke engang komme op i omdrejer, så står den på 5,8 i omdrejer, og så kan tage 6,2, og den rykker sig bare slet ikke. Og så lige meget, hvor længe om den er ned eller om ad bakken, den rykker.
fuldstændig ligegyldigt. Det korte og lange er, jeg på lige siden jeg så den første sekund, tænkte jeg skal joke med den bil her på en eller anden måde. Men i bund og grund, så ved alle, der følger vores kanal godt, at i bund og grund, der elsker jeg bare, når folk gør et eller andet med deres biler. Du ved, at man ikke bare kan ud til en forhandler og køber en Avensis, ikke? Ja. Køber en Avensis og sådan. Ja, det er jo en god, pålidelig bil, så det er sådan, den skal være. Altså, motoren er fuldrenoveret med smedet indenfor, så den er klar til tur. Nå, er den det? Men igen, det er jo en Toyota, så den dør jo aldrig alligevel. Har du en kæreste, eller er der en random pige, der sidder på motoren med din bil? Hun er lige der. Hvad er det? Så skal du på. Lillemor, kan du spørge? Det er jo ikke fordi, jeg skal være stikkersvin, men der sidder en eller anden random pige på motoren med din kærestes bil. Kan jeg lige spørge dig, er det din bil? Det er det ikke. Nå, det er bare fordi, jeg blev... Nå, det er dem, der lige har stået og fortalt mig, du er deres bil. Ja. Nå, måske. Det er bare fordi, jeg så det på afstand, du ved, så jeg dig sidde på den, så tænkte jeg... Er det hendes bil? Det er fandme da alligevel. Det kunne være lidt sej, hvis det var min bil. Kunne det? Jo, jeg ville synes, det var sej. Fordi den er sådan lidt, du ved, anderledes bygget, hvis det var en pige, ikke? Jo. Ja, men det var bare, det blev lidt sådan en sjov situation, for der står jeg snakker med den nye marker, der sådan siger, at din kone, der sidder og bil. Nå, min kæreste, hun er her, så lige pludselig tænker jeg, okay, men fanden er hende der for? Nej, du er bare veninde, ikke? Jo. Ja, cool nok. Ja. Ja, du er til begge to? Ja, ja. Du kender både lillefar og lillemor? Ja. Ja, motor. Er I søde nok? I meget søde. Okay, havde du med kamera op i hovedet, havde du sagt, ej, jeg synes faktisk, de røvner op. Hvis... Ej, jeg joker. Ja, det gør du bare ikke. Ja, jeg joker bare. Det er for sjovt. De prøver lige pisse søde. Jeg skulle lige stå og snakke med, men jeg ved da godt, de er pisse søde. Det er bare sjovt. Det er så sjovt, når folk de gør det. Det er sådan lidt ligesom... smagte maden godt? Ja. Jeg ved ikke, hvad man skal sige. Det er den bedste risengrød med rødløg, jeg nogensinde har fået i mit liv. Hvad fanden skal jeg med at kommentere? Det er et fucking fedt jokkensæt, det der blev. Tak for det. Nej, det mener jeg faktisk. Det er for, hvad? Jeg har lige sagt det til mig. Er det rigtigt? Ja. Jeg har lige købt det, ikke? Har du det? Det har jeg. Nu siger jeg noget, så det fedeste i hele verden i går, det er, at der er to mennesker, der komplementerer det. Det er så fedt. Det er, jeg laver verdens mærkeligste vlogs. Det er bare sådan, hvor jeg bare går rundt og bare fortæller folk, de ser godt ud. Hvad er det, YouTube? Ej, af mit hjert. Jeg tror, vi rammer 2 subscribers allerede her nu hele turen. Nu er hele den her køretur, at vi kørt for fucking Vejle. For at være med her i dag. Og Vejle, hvorfor tog du ikke bare til Carson Coffee? Nej, fordi prøv at det, når du laver det, vi gør, så er det også vigtigt, du kommer ud. Netop nu kan du se, prøv at nu har jeg lige mødt jer, ikke? Ja. Hvis jeg tager til Carson Coffee, der vil være 500 gange, ikke? Så er folk sådan, nå, Tim Lauden Proud er her igen. Nu har vi mulighed for os at vise jer, at vi er nogle pk'er. Så sådan lidt, hey, dem, nå, det er dem, der er nogle fucking pk'er. Jamen, så må vi komme til Carson Coffee næste gang. Nå, jamen, det gør I bare. Det er, og prøv at... Der skal ikke tages noget fra Carson Coffee. Carson Coffee er et fucking gennemført arrangement. For os, der handler det bare om det her med at komme ud og møde nogle forskellige mennesker. Og få lavet noget forskelligt content. Fordi vi har lavet Carson Coffee. Vildt komisk lavede vi, Carson Coffee sæsonafslutning sidste år. Så hvis vi bare laver det samme igen i år, så sådan lidt, nå, hvad fanden nyt er der ved det, ikke? Nu står vi nogle fucking jyde-pk'er hele vejen på Falster, ikke? Altså, nå, men jeg skal ud og sprede noget mere kærlighed, mand. Tak for, I fucking cool, mand. Og vi ses på bloggen, det er helt sikkert. God aften. Hvorfor står vi og kigger på hinanden? Det er fucking mærkeligt. Var det sådan lidt, hvorfor fuck er jeg ikke med på bloggen? Hvorfor snakker han ikke til mig? Men det er da fair. Det er da klart. Du siger, at det er flot, jo. Så er du nødt til at sige noget til hende. Nå, det er kæresten. Det er det. Du har en flot kæreste. Kan du godt lide der med en sådan lidt stor fyr? Det er sådan lidt bad boy. Eller, ja. Nå, jo, herregud, altså. Kommer der en eller anden hen, hey, lysøjet pige, du ved, så laver hun den der, nej, det kan jeg ikke for min kæreste, og så kigger man over og tænker, lort, mand, ja. Du ved, så er man sådan lidt, nej, jeg finder på noget andet. Hold op! Åh, kæft, du er også egentlig. Hvad sker der, bro? Det er sådan. Åh, der er kamera på, mand. PET skal ikke lige se mig i baggrunden, du ved. Jeg gør lige sådan noget. Jeg siger bare lige, vi står jo lige med, hvad hedder det? Kongerne af Striben Falster, ikke? Og nu står vi lige og giver vores besyv på, hvordan at de kan tage deres lortetræf og lave bedre. Ej, det passer ikke. Ej, det var faktisk, fordi vi lige stod og komplimenterede træffet, så tænker jeg, det er måske faktisk meget fedt at lige få med, selvom at der er ret mørkt, så I kan formentlig se ikke en skid. Men noget af det, jeg i hvert fald vil sige, det er, jeg synes, det er ham. For det første er det hammerfedt, at I har lavet det stort sted her. Du ved, at I kan, jeg går ud fra, at der er et eller andet samarbejde med Golfen Fund. Præcis. Allerede det er jo fuldstændig sindssygt. Og den måde, det hele er indrettet her, gør jo, at man virkelig får oplevelsen af, at det her, det er professionelt. Og jeg tænkte med det samme, jeg kom kørende ind. Og hele vejen, det kan jeg også lige sige, hele vejen igennem kom vi kørende ind. Det er det aller første gang, vi er. Og folk står bare med høresnegl og alt muligt. Du ved, jeg var sådan lidt, okay, man, er vi til træf, eller er det en PET-opgave, det her? Eller? Her, der står vi jo og ser
sindssygt mange forskellige societies, og det jeg synes er fedt, det er, virker som sådan en helt lille mini DHB, ja, fordi at det er sådan er forskellige steder, folk er placeret, og igen vil jeg godt lige understrege omgivelserne. At I har fået fat i Golfen Fund og sagt, prøv at kunne I være med på det her? Fuldstændig sindssygt. Det, der er så mærkværdigt ved det her, det jeg kommer aldrig nogensinde til at forstå det, derfor siger jeg det også bare til alle, der ser det her. Det, jeg ikke forstår, det er, at du kan... Men der er ikke nogen form for pædagogisk metode, man kan gribe sådan noget an, hvor der ikke bare altid vil være en eller anden dreng eller pige, hvis mor og far er formentlig er fætter og kusiner, der bare ikke fatter, at, altså du ved, der bare ikke kan forstå konceptet af at bruge bøn. Altså du ved, det kan ikke være så fucking svært, at hvis du gerne vil det her, så fucking hjælp, så lad være med at have en asocial adfærd, mand. Der står 500... jeg ser den der her, nu ryger jeg ikke, så jeg var ikke helt klar over det. De sorte spande gule, for at de kan findes i mørket. Ja. Og prøv her. Der er fucking neon gule grønne spande til skodder, jeg garanterer for, de samler... Lige præcis, prøv at se. Man smider ikke skodder hjemme hos sig selv, eller smider affald i ens eget. Nej, lige præcis. Men alligevel kommer de til at samle de første 60, 70, 80 skodder op i morgen. Ja. Fordi, at, nej, for der fødes bare en hver minut. Og desværre er det bare en af de ting, man er nødt til at have med i baghovedet, når man gerne vil arrangere sådan noget her. Hernede i går, jeg elsker det her, fordi vi har fået bedre service af jer. Men jeg ved ikke, hvorfor fanden vi skulle få service, end hvis vi er ude at spise. Du ved, vi har mødt flere af jeres crewmember. Hey, hvad så? Hvad hygger I? Og alt, som det skal være, og sådan noget. Hej. Sindssygt, det har jeg aldrig brugt for. Det var sindssygt der. Så nu er jeg på vej op for at få en eller anden Snapchat, som vi ikke snakker om. Men den skal jeg lige op og have. Er det godt? Jo. jeg spørger lige Cadillac, så gør man lige får en advarsel næste gang, nogen de krutter op på sådan en motorcykel her. Fordi jeg siger bare, at der er en her, en eller anden her, der er 39 år gammel, ikke? Og vi risikerer for at slå mig ihjel med det bedste, der er, ikke? Altså. Nå, jeg giver lige mig selv verdenshistoriens største udfordring, og det er... Og se, der er helt mørkt her. Og jeg har bare... Hvad fanden, Mike Daniel? Hvad så? Hvis der er nogen, jeg har savnet, så er det Mike Daniel. Vi plejer altid at gå rundt til det her sammen. Mm-hmm. Og lige sætte videolys i skallen på en selv. Og så prøve at navigere. Prøv at se sådan her, fyr. Og så skulle du prøve at gå i mørket. Det kan slet ikke lade sig gøre. Hej venner. Må jeg komplimentere en fantastisk hovedbeklædning, du har iført der? Ja, tak! Åh, oh, kæft, mand! Det er jo markedet helt ud her. Jeg har fået at vide, at... Ja, modtaget. Normalt går jeg meget stille, når der sidder to pæne piger og går op og spørger efter Snap, du ved. Man ved aldrig, hvis man har en eller anden kæreste på nakken eller et eller andet. Men jeg... Er du en af dem? Ja, ja. Hvem... Nej, hold ikke. Det er jo lidt det, du står over. Ja, det forstår jeg jo, hun er fucking pæn. Hun er meget helt pæn. Ja, nu siger jeg noget i går. Og det her, det kan jeg også godt sige til kanalen. Jeg er 39 år gammel. Hvis der er en erfaring, jeg har fået mig, så er det, hver gang en pige, hun er pæn, så er hun lidt bims. Kan du ikke bare lige gøre... Nå, skal du... Hvad? Nu er jeg forvirret. Nu skal du have det. Altså, kæft, det er dumt, ja. Jeg lader lige mig i Daniel styre det her. Hvordan gør man, Daniel? Altså, vitterligt ærligt, ikke? Det eneste, jeg kan finde ud af på Snapchat, det er screenshot nudes. Alt andet, det har jeg nul styr over. Men måske skal jeg sådan lige ind på den anden side. Jeg lover dig. Hvad hedder det? Jeg siger lige, fyr, det der har ikke noget med at gøre. Det der er din fejl. Jeg står foran hendes fucking 1,85-årig kæreste, ikke? Så siger hun sætning. Nå, det kan være, at jeg skulle ind på den rigtige snap, og ikke min egen. Så hvis du skyder ham til 1,85... Hold nu kæft! Ærligt, vi står ikke på noget! Daniel, kom, det her, det er fucking sjovt. Er du sindssygt, du er høj, mand? Ja. Hvor høj er du? 1,96. Holy shit. Prøv at forestille dig, hvis Team Lille var. Jeg elsker, at jeg kører en joke, og så sidder hun og tænker, den skal han kraftedeme ikke have, den der. Og kommer bare, når hvis du skyder ham til 1,85. Wow! Okay, du er eddermame høj. Ja. Fedt, altså. Ja, det er. Lidt mærkeligt, hvis der er Daniel på kærester, men fuck. Nå, hold da kæft, jeg har ingen her, hvad jeg skal sige. Jeg bliver nødt til at give dig, ja. Det er fedt, når du bare kører politiet. Ja. Jeg synes, det er så fedt. Ja, ja.
Ja, tak. Jeg skal lige huske, at jeg siger det her hver eneste gang. Vi går lige politiet. Ja. Altså bare, ja, godt nok. Bare lige vi. Der er ikke noget der, de er der til for reglerne. Ja. Men jeg synes, det er fedt, når de kommer noget, og så er du bare pointeret. Ja, der er fucking ligeglad. For mig, der handler det om, at jeg vil rigtig gerne være ham på en YouTube-kanal, der ligesom fortæller andre folk, prøv at det er faktisk okay at sige fra. Og så er det ikke noget at gøre med, om det er politiet, eller hvem fanden det er. Det kan også være en stewardesse, eller det kan være en eller anden i tog. Hvis der er en eller anden, der behandler dig dårligt, ved du hvad, så må du godt sige, ved du hvad, bror mand, stop lige det pis der. Ikke? Og det jeg er gerne ham, der filmer mig, gør det. Men jeg vil også gerne være ham, der filmer mig selv med politiet, som for eksempel, vi fik begge Mondeo'er kaldt til syn. Der vil også rigtig gerne være der ham, der siger, prøv at ham er betjent, han er fucking grineren, mand. Du ved, han knipper os for alt, men vi hygger os. Du ved. Ja, lige præcis. Nå, jamen tak for det, og vi ses jo senere til... Altså, ja, ja. Nu skal jeg... Ej, for satan, kongen! Undskyld her, undskyld. Det ultimative vloggertræk for mig, det er at brække benet, fordi at jeg vil vlogge. Fordi... For det første... det er så fucking grine, at jeg skal lige til at pointere det. At problemstillingen er... At... Har røvmørkt, jeg har lys direkte i skallen, og så vælger... så vælger Dennis at gå her med kongen, som vi jo alle sammen efterhånden ved er 45 kilo Labrador 41. Okay, som bare er sort og rigtig, rigtig gerne vil tæt på os alle sammen. Lige pludselig ligger du der bare, mand. Det er for crazy. Skal du kigge på nogle mærker? Vi har, hvad hedder det? Vi har Trine. Ja, Trine sidder her og er til for at servicere dig. Og her har vi jo hele line-uppet af Team Loud & Proud og YSMM. Og så er der lige landet en helt ny, som er... Har du en hel med mig? Nej, slet ikke, tror jeg. Som er... Ikke så meget speeder. Ikke så meget speeder. Ikke så meget speeder. Som fås i to forskellige versioner. Det er i hvert fald ikke ACDC, lad mig sige det. Henning Stærk er da ikke død, er han? Nu er Henning slap. Det var Henning med på scenen, ikke? Ja. Jeg håber virkelig ikke, han er død, fordi så er den der joke så fucking upassende, men det var faktisk ret sjovt. Det kommer længe, han er død. Nej, han er 73. Så er han slap. Oh, ja. Så er han slap, det der. Ja, ja, ja. Er det ikke dig, der er Levi's? Er det ikke dig, der er Titty? Jo. Hold lige mærke til. Jeg er iført Loud & Proud, okay, lad os starte. Jeg har iført en t-shirt, nej, lad os, vi skal ind. Jeg har iført to nipple piercings, så en t-shirt, så en Team Loud & Proud hoodie, så den her fucking jakke, og alle kender efterhånden storkebenene. Lang underhylen, under de shorts, og tyk sokker. My Daniel. Nå ja. Det varmeste mig Daniel han er på, det er det motherfucking guldur, mand! Vi går sgu lige op og siger tak for julebelysningen. Fordi at de fleste steder, der er julebelysningen aflyst i år. Så det er det vi får. Hejsa! Hej! Er det sgu ikke nogen af jer, der ejer den bil, eller? Jeg vil ønske, det var mig, men det er det ikke. Vil du det? Ja. Er du sådan, fuck, mand? Mit mål er bare at eje en Seat Leon på et eller andet tidspunkt. Gerne i grøn. Nej, dog ikke lige grøn. Med julelys i øjnene. Er der nogen, som er partner til ejeren af... Nej, vi bare venner med ham. Han kommer der i den der bil. Ja. Åh, okay, han har bare lavet den. Okay. Jeg ved ikke, men jeg er ret sikker på, at jeg faktisk har hils på ham. Det tror jeg, vi gjorde til... Fanden hed det? Der var jeg blev bostet af politiet, da vi kørte derfra. Jamen, du blev bostet alle steder, Martin, så det var... Ja, sandt, jeg blev bostet over alt, så det hjalp ingen. Det er umuligt at finde ud af, hvor du blev snuppet hen, eller hvor du ikke blev snuppet hen. Ja, sådan. Nå, lige meget hvad, så er han eddermame bagsom her. Det er bare rent tilfælde, at man sidder her. Åh, okay. De blokker for udsynende, mand. Skal bare væk. Nej, Rennert! Nej! Rennert! Rennert! Jamen, nej! Rennert, der er monster ud over det hele nu! Ej, for satan, monster vælgede også, mand! Ej! Og vi ved godt, hvad vi siger om ressourcespil, den er forbandet svineri. Det er det der. Frimand kommer til at betale for en rens på den jakke der. Jamen, jeg siger, hun er bekymret om for monster, men hvad med alt det pløer, du har på bagsiden, når du vælger? Du har lige lavet en glidende takling i en hvid jakke, altså. Det er lige meget, du får det, mand! Det vildeste i hele verden, det er, hvis den største bekymring, det er den 12 kroner monster fra tanken. Ja, vi er bekymret for den glidende takling i den jakke der. Jakken ser fucking dyr ud. Nå, okay. Monster med dyr. 500 kroner, sgu da også mange penge. Jeg har lige købt den. Jeg kigger lige.
er det... en fodboldspiller havde været stolt. Ja. Han har sagt, det var en ordentlig fed glide. Okay! Sindssygt! Så er der højglanspolering med dejlig muld fra Lolland. Det kan jeg også noget. Ja, nu laver jeg den, som jeg altid laver her på kanalen. Hvor der sker et eller andet fedt, og så kommer jeg lige, når de er færdige. Hvad ved? Prøv at se, lige det jeg kommer op, så er de færdige. Så nu er jeg nødt til at gå op og overtale dem til at gøre det en gang til, fordi vi ikke fik det på bloggen. Se, værsgo. Det gider man må godt være i Jylland, hvor jeg... Der er det sparetid, men det er det fandedermame ikke på Falster. Er du sindssyg? Sådan der ser det ud, når du lige har poppet 10 liter brændstof ud i atmosfæren. Jeg har sådan gået hele aftenen og tænkt, kan jeg vide, hvem det største pikhoved, der er her egentlig er? Det er ham, som, hvor jeg siger, man laver en 165 hesten. Nej, 164. Ja, okay. Kæmpe forandring. 24 år gammel, 140 heste direkte ned på asfalten. Bror mand, det kan du ikke styre. Jo. Det kan jeg ikke godt. Jeg kan lige så godt sige. Jeg er hans søster, han kan godt styre. Jamen det kan man fandme godt se, faktisk. Hold nu. Det er ikke det her. Vi er enige om dig og mig. Hvis han vælter på det, så tager vi sammen ind på sygehus og banker. Det er der flere, der gør. Ja, okay. Ja. Det lokale sygehus, det skal have sådan et det her digitale nummersystem, fordi vi kommer til at være ret mange, der vil banke ham, fordi han ikke passer på sig selv. Ja. Jeg er deres ven. Det er mig, der er homien. Deres begge tos ven. Er du det? Ja, det er. Ikke kæreste med... Overhovedet ikke, jeg er yngre end den begge to, men jeg er her egentlig bare. Ja, men jeg er fandme sød. Du virker topfrisk. Altså, der er slet ikke noget der. Skal jeg så sige, at jeg er kæresten, eller hvad? Så er du kæresten? Ej, han er ikke lige så, han er ikke lige så sjov. Ja, det er altså. Nå, men det er også min kæreste, ikke? Men altså, hvorfor inviterer kærester med ind i billedet? Jeg blev top for fire. Da han kom ind og sagde, skal jeg så sige, jeg er kæresten? Og så lavede hun, nej, og forsvandt. Nej. Er det herovre, der er bladet? Ja, desværre. Er det slut med bladen, eller? Nej, vi kan godt gøre det igen. Ja, det kunne være fucking fedt, fordi det er som om en eller anden stor væske batteri imens alt det der. Og må jeg lige komplementere trøjen? Altså, jo tak. Den er fandme fed. Den er eddermame fed. Så hvad er det, der sker? Det er noget Golf 4 en eller anden værk, der, hvor der... Okay, der sidder så bare en meget ung pige. Hvad er det? Er det top med... Okay, der sidder to piger ind. Fedt. Jeg kan se 45 advarselslamper. Hvad er det, den kan? Det er også derfor, jeg ikke filmer instrumentbord. Nå, hvor ser den bange? Nå, var det den her, der... ja, okay, fedt. Er der handlet på video? Er det kæresten, eller hvad? Nej. Ej, vi er bare gift. Hvad? Jeg skal ikke have noget med det, der gør. Du skal ikke have noget med det, der gør. Jeg skal bare have mit video. Ja, jeg skulle lige sige, fordi jeg spørger bare, fordi hvis nu hun lige klapper en toppakning nu, så er det jo rart nok lige at vide om... Nå, men hans kæreste mekaniker, så det går nok. Okay. Ja. Okay, så hvis du smasker nu, så... Så hænger billet på den. Så skal hun æder med mig og smurte sin kæreste ind og kærlighed. Gør lige et eller andet fedt for YouTube. Gør et eller andet fedt. Ja. Med bilen eller med mig? Hvis nu jeg siger lidt mindre stripshow, lidt mere gør et eller andet fedt med bilen. Jeg gør noget fedt med bilen. Ja, okay. Stærk nok. Jeg vil da godt afsløre ham, der kører Ford Mondeo Diesel. Han bliver da sådan svagt imponeret over det der, faktisk. Ja, okay. Det kan noget. Ja. Det kan den virkelig. Jeg føler sgu, jeg er nødt til at snige mig herom til alle de andre. De har sgu luret, hvor den fede placering er. Jeg kommer lige herom, boys. Okay.
Står vi bare en stak røvhuller herover og tænkte, okay, den skulle vi måske lige have set komme, den her. For satan, mand. For satan, mand. Fucking Golf 4, mand. Det var godt nok sindssygt, det der. Nu sidder der nogen derude. Hvad er en fald for at en diesel til at lyde, så er man står tidligt op. det er, hvad man gør. Jeg kan så sige, at den konklusion, vi kommer frem til, når engang at vi er færdige med at filme det her, det er, at folk på Falster er fucking sindssygt. Jeg er ikke på Falster. Nå, men så bliver de sindssyge, når de kommer til Falster. Jeg vil spørge om... Hvad fanden lidt er det der med at slå på remmen af glas, hvis man gerne vil holde en tale? Altså, I er jo fucking sindssyge hernede. Jamen, det er jo bare... Har man ikke altid sagt, ting skal gøres med stil? Kraftedermame. Det er det helt rigtige svar til det der, bror, mand. Vi skal selv sørge for at føre vores lokationsnap. Nå, jeg har sgu lige noget, jeg lige vil sige, så jeg tænder bare lige et fucking romerlys, for så er der ikke nogen tvivl om, at folk de opdager det. Folk skal høre os, mand, ellers så får vi ingenting. Wow, mega, mega, mega fucking cool, det der. Omtale. Ja, fordi prøv at lade være med at snakke om det der. Louis har et sejt kamera. Nu bliver klokken senere, ikke? Nu skal jeg lige over, se om vi stadig har nogle pikkoder over. Ikke, nu har vi været nødt til at skifte det der skide kamera ud, så der skete lidt mere. Ja. I ved at være varmt op, eller? Du ser faktisk ud, som om du fryser helt. Nej, jeg har det varmeste merch i The Game, jo. Nå ja, det er rigtigt. Nå ja, undskyld. Åh, kæft. Jeg fryser på bilen, men det er mega merch der. Ja, modtaget. Okay, jeg skal lige herop, kan jeg gå for det. Vi har kommet med dem tilbage. Er det en fucking Volvo? Jeg kan sige så meget her nu, at jeg har fundet ud af, at Falster er Popsen Bangs' højborg. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Hej, hvad så? Kom lige her og står lige og hænger ud, som om vi kender hinanden. Ja, synes jeg også, det var lidt halvhøjt til dig. Det var sådan rimelig sindssygt. Ja, det gør jeg. Ja, jeg var sådan, jeg stod og snakkede med på marker derovre. Lige pludselig så bang, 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 bang. Og slap af, mand. Er det Voldsmose? Hvad fanden sker der? Har I husket at subscribe til Team Loud & Proud? Jo, ja, ja. Når hun fucking løber for mig, jeg kan mærke. Det gør lidt ondt helt ind i sjælen, ikke? Makker, har du subscribet til Team Loud & Proud? Hvad er det her for et sted, mand? Anton, hej, hvad så, ven? Kan jeg lige høre dig? Er du subscribet til Team Loud & Proud? Jamen, jeg hvad? Ja, det har du så nok ikke. Hvad fanden motor ligger der i en Volvo, der gør, at den kan gøre det der? Der var en, der skulle huske det fra. Der ligger bare 502-motoren. Jeg har lige fundet ud af, at jeg elsker ydmygheden i sætningen, når det er bare en 5-cylinder turbomotor. Hvad laver sådan fætter af effekt? 220 officielt. 220 officielt? Ja, det er det, vi siger, den gør. Modtaget. Den laver 220 standard. Den er meget standard. Ja. Så der er ikke noget at komme efter der, hvis man er Jens Betjent eller et eller andet. Han har bare tanket oktan 100, og det går rigtig godt. Ja, og så sidder tændrøret i usiden. Ja, modtaget, ja. Jeg vil godt sige, jeg tror næsten, jeg er nødt til at give dig en meget fiktiv pokal for at have det højeste Pops & Bangs indtil videre. Det ringer stadig fra mit højre øre. Ja. Jamen, så Anton, tak for det. Skulle det være en anden gang? Det håber jeg satan ned med, ikke? Jeg vil se. Simpelthen helt fucked af. Er folk hernede, de er jo bare helt crazy. Altså sådan seriously fucking crazy. Ja, lige præcis. Jeg har også lige kastet lidt dubs og alt muligt fedt. Er I også herfra, eller?
Nej, vi kommer fra Nordsjælland. Ja. I kommer fra Nordsjælland? Ja, ja. Okay, så I kraftede mig at køre den tur for at komme her? Ja, det skal man jo. Er det fordi, at tydeligvis er Falster bare fucking sindssygt? Det er det. Vi har hørt det, vi har ikke været hernede før. Fordi nu kommer jyden lige igen. Jeg føler jo lidt, og hvis jeg stigmatiserer nogen, og vi ender i slagsmål her, ikke? Og så har jeg Majdanen stående herovre. Stille og roligt, som Majdanen er altid godt lige en meter væk, klar, hvis det fucking går ned. Nå, jeg føler jo lidt, at når vi som jyder hører Nordsjælland, så er det sådan lidt mere high-end. Og hernede føler jeg lidt mere folk. Og det er overhovedet ikke sådan en fattig, rig, det er slet ikke det. Men det er bare som om hernede er folk bare fucking vanvittige. Jamen, det vil jeg også give dig ret i. Over på Sjælland, der er folk, de er lidt mere kedelige i det. Jamen, jeg føler lidt, du ved, tager du til træf i Nordsjælland, så kommer der måske nogen, ah, se, det her, det er en RS6, og ikke, at det ikke er fedt, men jeg har fucking lige set en herovre til en fyrværkeri på taget af sin bil. Ja, lige præcis. Ja. De er bare syge her. De er bare fucking sindssyge, mand, og jeg elsker hvert et øjeblik af det, for der er ikke, altså, igen siger jeg, en RS6 er en fed bil, men der er så også bare et eller andet over en eller anden, der bare kløver en fucking Volvo af, så der bare står stik fra mod og udstød. Der er bare et eller andet fedt med det her. Det gør folk ikke i år. Ja, for det gør de nemlig ikke i Nordsjælland. Nej, det gider de. Så folk være sådan, ej, okay, prøv at høre, mand, det bobler i min rosé, gider du ikke stoppe det? Ej, okay. Det var vi overdriver det sammen, fordi vi har det grineren. Jeg håber ikke, at ikke skrive nogen klagebrev. Midtøb på rønd. Hey, turen er en dejlig altså ned i gulvet. Jeg elsker, at du ikke kunne teksten. Man rejser med DLTJ. Jeg har overhovedet ikke teksten. Jeg har det faktisk fint med, at jeg ikke kan teksten. Jeg var stolt af ikke at kunne teksten til VLTJ. Ja, ja, lige præcis. Skal I have programmeret noget i WordPress? Men det gør jo næsten også, jo. Ja, ja, sandt. Åh, ja, for helvede, mand. Har I tjekket det der shit? Prøv lige at tage os lige ind i det, Daniel. Hvad kan det? Forklar det til bloggen, mand. Jeg har bare samlet alle links. Altså sociale medier og dit musik og alt muligt andet. Ja. Jeg har bare samlet et sted, sådan så det er til at finde. Så man bare kan gå ind, og så kan man bare trykke lige, hvad fuck det er, man vil. Ja, hvis du klikker for eksempel på Spotify, så kommer der sådan en drop-down. Ah, fuck af, mand. Så kan du også lige få et preview af noget musik. Så for lige at se, hvad det er for noget. Ja. Og så hvis du går op i toppen, så kan du se din nye single. Klikker du, kommer du ind, men så kan du også se, hvor du ellers skal finde den. Okay, mand. Og så er der jo crew-member-siden hernede. Så hvis du klikker på en, for eksempel Teddy, så bliver du taget direkte over til... Nu passer brillen kraftedt om af med hvert fald ganske godt. Det er da fucking hjernedødt, det der, mand. Jeg lover dig for, at det ikke er omvendt. Det passer ikke den anden vej. Ej. Men bror, jeg tror faktisk, at det, jeg har tænkt mig at gøre nu, det er rundt den her vlog fra et fucking fedt, hvad hedder det, Striben Falster, ikke? Det her, det er Thea, som vi, simpelthen, der er to aspekter i det. Det er for det første, så nægter jeg at give slip på Thea, før jeg har solgt hende en lysgrå YSMF-hue, fordi at jeg mener, at det vil skabe et komplet outfit. Samtidig har vi fundet ud af, at Thea, hun er fucking ud af vand og skide sød. Så nu er vi også bare ude i at vi... Det ser rigtig godt ud. Ikke det, jeg siger? Ja. Og samtidig har vi fundet ud af, at vi faktisk vil have Thea med
i Team Loud and Proud Crew. Vi vil faktisk hende så meget med, at nu kidnapper vi hende hernede fra, og sætter hende af i Odense. Ja, ja. Vi er faktisk så interesserede i at få hende med i crewet, at vi nægter at lade hende tage toget hjem. Ja, til at hun er færdig med at bruge toget. Ja. For nu af, DSB, og, Arriva. Og måske mig i dag. Ja, vi har mig i dag. I kommer aldrig til at se Thea igen. Thea er færdig med det fucking tog. Men det der kommer til at ske er, inden vi er taget herfra, der har vi sat ild til en eller anden bil, der gør at ejeren af den er nødt til at tage tog i stedet for. Så vi tager en ud, sætter en ind. Vi giver ikke slip på Thea. Hun er simpelthen nødt til at komme meget mere på kanalen, fordi hun bliver en del af Team Loud & Proud Crew. Prøv, tusind tak, fordi I så med på endnu en vlog. Striben Falster. Alle de folk, vi har mødt hernede, det har været fucking off the chain. Vi har hygget os mega meget. Folk har taget max godt imod os. Og skulle ud til følelsevognen, den gjorde både mig og Daniel glade. Og mig. Hvad hedder det? Prøv, tusind tak for gæstfriheden, Striben Falster. Vi kommer rigtig, rigtig gerne igen. Vi kan ikke være ærlige, der er fucking langt. Meget. Der er fucking langt der til. Google siger 3 timer hjemme. Så ved I, hvordan det er. Hold lige. Ej, jeg er rolig. Daniel og jeg, vi kører konstant herovre til jer. Ja, men det er ud af kærlighed jo. Vi kommer hjertens gerne igen. Og det her, det er helt sikkert noget, vi skal prøve til næste sæson over, hvor det måske er en fucking sommeraften og alt muligt bliver en fed oplevelse. Og jeg kan sige så meget her. Thea, hun glæder sig allerede. Hun glæder sig til at komme herover og være Team Loud & Proud sammen med os. Så fra mig til jer, tusind tak, fordi I så med på den her. Vi ses på den fucking næste. Og husk nu, subscribe til kanalen. Husk nu at fucking tæppebombe vores sponsor. Ikke få købt noget af alle de sponsorer, der står lige her. Fordi når I styrker deres brand, styrker de vores brand. Og så bliver alle fucking glade. Og der er ikke nogen, der sponsorerer os, som ikke sælger nogle hammerfede ting. Så hey, det er bare at sætte det længste ben motherfucking foran. Vi ses på den næste. Nå, nej, ja. Hardtech Shop. Der får jeg 20% på hele ordren. Loud & Proud 2, 2022. Det er lige noget at tænke over. Jeg er færdig med vlogmanden. Mig Daniel, han overtager den her. Det er ligegyldigt for nu. Det er lige meget. Det er lige meget. Nå, vi ses på den næste.